alle sammen, og velkommen til den her video. Nu er vi over. Vi skal bare tur ved klassen. Ja, sådan til biblioteket. Og ja, vi vil bare lave sådan en dag i vores liv. Altså det er ikke hver dag, vi gør sådan noget. Nej. Det er bare sådan en, og der går lige nogle drenge bag, og så er det billigt. Ja. Ja. Så vi ses. Og undskyld, hvis man ikke kan høre sådan noget. Fuck, der er glat. Det var godt, der er sne ud af os. Og der er rigtig mange bag, så det er rigtig pinligt. Så ses for lige... Ja, er det vildt? Undskyld for dårligt lys, men vi går stadigvæk. Og for jer er det sådan 2. Og for jer er det sådan 2 sekunder efter, men vi er stadigvæk lidt lang vej. Ja, og vi har løbet lidt for, at vi kunne snakke lidt privat. Ja, og sådan, fordi at vi går sådan imellem en flok, og imellem så går der en flok af os. Ja. Så det kun også stå, der går lonely her på midten. Her hvor jeg går. Jeg har bare lyst til at gå tilbage der til. Selvfølgelig tror jeg. Ja. Og undskyld, hvis det blæser, så man ikke kan høre os, så skal vi nok prøve at skrive. Eller hvis solen sådan irriterer os. Ja. Så er det altså fordi, vi er udenfor så nok. Ja, som for eksempel nu. Ja, det. Ja, vi er sådan lidt syge. Sådan hoster ret meget. Og snottet. Ja. Okay. Nu er der 2 minutter tilbage, så er vi der. Og der er lige sket noget, som vi skal høre. Okay. Der er sådan, hvad hedder det? Her er den. Ja. Og lige fandt der is dernede, så vi skulle lige komme. Vi var sådan på vej, og så stod der is med. Ja, det stod lige bange, mand. Det stod lige foran os, og vi ville gerne prøve det, og vi var bare sådan helt bange, men så sagde vi også, hvor nederen, hvorfor det ikke kom ned på os. Fordi vi gad godt sådan gå, og så kom det ned på os, mens vi gik der. Men det kom før vi kom først. Der er Mia. Det er vores klasselærer. Ja, så skal vi gå over? Ja. Nu er vi inde i, vi har lidt stemt, fordi det er sådan, ja. Vi er inde på biblioteket nu, og vi sidder inde i Varmesø Kyllinghus. Ja. Og vi har sådan haft en mission på iPad'en, som vi skulle lave her på biblioteket, og så har vi spist og hørt en historie, hvor det vil du gerne have fortalt det. Og undskyld, hvis videoen ikke bliver så lang. Men ja, vi skal også snart hjem. Vi får lige 20 minutter til at gå rundt. Men jeg har tænkt sig. Hej! Lige nu kigger mig og Emma på kører. Ja. Emma på kører. Ej, hallo. Emma, skal vi spille det her? 4 skal det være. Og jeg glemte, hvad det hedder. I kan lige se, hvordan det ser ud. Det er stort, altså. Lige se, hvor store de er. I forhold til mig, altså. Ja, ej, så kan man sætte dem her, Emma. Sådan her, de der. Hvad for en farve vil du være? Emma? Okay, hun er grøn, og jeg er gul. Ja. Bare samler du dem op her på gulvet. Ikke særlig fedt. Nå. Yes. Så har vi spillet 4 på strip, og Emma vandt. Og så spillede vi en fra vores klasse. Og Emma tabte selvfølgelig, og jeg sagde, at hun ikke skulle putte den ned, men du gjorde det alligevel. Men sådan kan det bare gå. Ej, hvad er det? Når det bare Lego, Emma. Bare Lego. Ja, men hvorfor er de her handicappede ting? Nå, det var godt, det stod. Det er sådan nogle... Nå, jo, man godt sidde. Ja. Nå, ja, men... Okay, vi ses. I får nogle stående her. Ja. Hvad? Man kan ikke se os godt. Nej, bye. Bye. Okay, mig og Emma, vi er på vej hjem uden vores lærer, på grund af, at vi kender godt vejen. Og Emma er lige i gang med at synge. Så ja, vi skal lige endnu en vej ned. Nej, skal vi ikke? Skal vi ikke? Nej, det skal vi ikke. Så, yes. Så går vi lige. Og ja, hvad skulle du sige? Og vi har fået lov til at gå alene. Ja. Der er også andre, der går alene, så jeg tænker, at det går nok. Ja, så kan vi snakke lidt. Ja, så det er meget nice at få lov til at gå alene, fordi vi har alligevel også nogle sådan private aktiviteter, vi skal have. Ja, og så også lidt til YouTube, som I ikke må finde ud af endnu. Som I finder ud af på et tidspunkt. Altså ikke... Ja. Ja, see you. Måske når vi er i skole. Men yes, thanks. Hej. Nu er vi kommet hjem, og vi spiser brødboller. Ja. Og det var hårdt at gå. Ej, det synes jeg ikke. Jeg er bare i benene. Det er ja, det var egentlig det, vi alle andre er kommet ud i lyset. Vi har stadig på en time. Ja. Så yes, og så har vi... Ja,
Vi mødte min mor, da vi gik hjem, så det spurgte. Ja, så er der bare weekend. Om en time. Men jeg tror faktisk, at vi går op på biblioteket. Altså ikke helt dernede igen. Men vores eget skolebibliotek, så der er nogle bøger. Ja. Men hej. Hej, nu har vi fået fri fra skole, og det er sådan en time siden eller sådan noget. Ja, så undskyld, hvis vi ja, og er det okay? Men, ja, og forresten, tak for 14 abonnenter. Det er ikke særlig mange. Nej, men vi laver egentlig bare selv sjov med det sådan. Ja. Vi synes selv, det er sådan lidt sjovt. Yes. Men ja. Og det er fredag i dag, så måske kommer den op i morgen, som er lørdag, ja. Så, men husk at give et like og subscribe. Ja, og skriv en kommentar, hvis du vil. Amse, jeg ved, du er derude for mig. Det er cringe. Nå, men ja. Det var altså denne video. Ej, undskyld, hvis jeg har været meget snød i dag. Eller var for hyggeligt. Men ja, vi ses i vores næste. Hej. Oh my god, det er godt foran. Er det nu? Ja. Er det nu? Nej. Jamen, jeg filmede dig. Emma, hvad laver du? Emma! Nej, det vil jeg, fordi jeg skal ikke hjem og holde weekend. Nej, jeg vil være på skolen. Ej, fuck, jeg er videre. Men jeg er bare sjov. Så ja, lad os se.